Hej og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke et spil Uno op. Det her, det er spinudgaven. Det er sådan ligesom en lille udvidelse til selve spillet. Og jamen, nu skal du prøve at se, hvad de er åbne, så vi kan komme ind til herlighederne. Så det første, det er spillereglerne. Og jamen, de er på alverdensprog blandt andet. Så det er til han er, ikke? Og det er faktisk ikke så anderledes fra det almindelige Uno, hvis du kender det. Der er to stakke kort med. Jeps, og så er der så selve den her spinner. Skal du se. Det er faktisk det. Så køb det her hos Hyggeonkel.